Ja, god morgen og velkommen til webcast om sikkerhed. Og først vil jeg da egentlig gerne, allerførst, så vil jeg jo gerne byde velkommen til firmaets 10-årsjubilar i dag, simpelthen Kasper Poulsen. Og Kasper, fortæl lidt om dig selv. Jamen, 10 år jubilar, det er jo fantastisk. Arbejder herinde i Zangenberg Analytics, er partner herinde og sidder med ansvaret for en del af vores både benchmark-modeller, men også sådan vores nye offering for cloud, og har så beskæftiget mig en del med sikkerhed også som en del af de her kontrakter. Primært fordi vi jo ser det som en ting, der fylder mere og mere. Det kommer vi jo også tilbage til i løbet af præsentationen. Men sikkerhed som sådan et selvstændigt område, som flere kunder begynder at kigge på, både i forhold til prissætning af det, men også simpelthen i forhold til, hvad er det, vi skal købe, hvordan ser markedet ud, hvad er det for ydelser, man kan få derude. Så det er blevet sådan en større del omkring diskussionen, både outsource, men også intern drift for den sags skyld. Præcis. Jeg hedder Henrik Zangenberg, direktør i foretagendet, og temaet er jo som sagt sikkerhed i dag. Og vi har tænkt os at give jer et billede, hvor vi starter med at tale lidt om hvordan man går til risikovurderinger. Det går vi ud fra, at de fleste af jer har sådan rimelig styr på, men lige tage sådan en hurtig indflyvning på risikovurdering og risikobeskrivelse i forhold til hele vores IT-landskab og vores IT-setup. Så dykker vi lige lidt ned i de aktuelle risikovurderinger fra Center for Cybersikkerhed og lige taler lidt om dem som bagtæppe for, at vi så går hen og diskuterer to ting. For det første, hvis man køber outsourced drift, hvad kan man så med rimelighed forvente er inkluderet sådan rent sikkerhedsmæssigt? Og ideen med det er jo, at vi vil give jer sådan en gennemgang, som I kan bruge til at krydstjekke med de aftaler, I måtte have i dag, og tjekke, om det nu også er med det, man med rimelighed kan forvente. Både om det er beskrevet i aftalen, men også om I rent faktisk får det leveret. Og hvis ikke det er med i aftalen, eller hvis ikke det er leveret, ja, så er det jo ting, I efter vores mening skal tage fat i, fordi man med rimelighed kan forvente, som sagt, at de her ydelser er inkluderet i ens aftale. Det er den ene del. Den anden del, vi tager fat i, det er, at vi vil kigge på de sikkerhedsydelser, der så har relativt sådan stor traction i markedet lige for øjeblikket. Altså de sikkerhedsydelser, hvor vi vil sige, det er jo sikkerhedsydelser, man i hvert fald kan overveje at bringe i spil, afhængig af, hvordan man kigger på sin risikovurdering. Og jeg kan se, nu er vi efterhånden ved at være nogle stykker her webcasten. Så før vi går i gang, så kunne jeg jo prøve, så tænker jeg, at det kan være meget skægt med sådan en lille afstemning her indledningsvis. Der handler, hvor vi kunne stille det sådan det lidt åbne spørgsmål. Hvor mange af jer køber mere end to sådan standardiserede sikkerhedsydelser ud over jeres sådan klassiske outsourcing-ydelse? Altså ud over, at I køber serverdrift og storage-drift. Hvor mange af jer køber så mere end to sikkerhedsydelser fra jeres outsourcing-leverandør? Prøv lige at række hånden i vejret. Og nu skal man jo altid passe på med at lade sådan en population som den, vi har her, være repræsentativ. Men lige nu kan jeg se et par hænder blandt jer, der er derude. Og om det er repræsentativt eller ej, skal jeg ikke kunne sige noget. Det skal jeg ikke kunne sige. Men det vi i hvert fald ser hos en lang række af vores kunder, det er, at de køber sikkerhedsydelser som en del af deres outsourcing, og så køber de nogle få sikkerhedsydelser ved siden af. Men der bliver flere og flere. Vi kan også se, og det har vi kunnet se her ved vores seneste markedsoverblik, at den mængde penge, virksomhederne bruger på sikkerhed, den stiger. Det er jo også noget, Gartner og andre, der sådan tracker det globalt, jo kan se, at omkostningerne til sikkerhed stiger. Og den interne bemanding i langt de fleste organisationer, der har med den interne bemanding til sikkerhed, den stiger. Det er altså et område, som vi bruger flere og flere penge på i virksomhederne, og der er mere og mere fokus på, og jo med god grund, fordi vi står over for et nyt trusselsbillede
For det er jo også, altså nu definerer vi jo, har vi jo ikke lavet en definition her på sikkerhed, som værende sådan meget præcis, men sikkerhed omfatter jo mange forskellige ting. Altså når vi snakker om sikkerhed her, så er det jo alt fra operationel sikkerhed, som kan være drift af sådan helt klassiske ydelser som firewall og alle sådan nogle ting, til sådan, det er nogen i lidt mere hundetung, vil kalde sådan justsikkerheden, som måske er mere sådan compliance-centreret og noget omkring, at man følger nogle processer og der er GDPR, og der er fysisk sikkerhed, og der kan være alle mulige ting her. Så sikkerhed er jo meget bredt defineret, og derfor kan man sige, at væksten er egentlig på tværs af alle de her ting, fordi man jo ser øget krav til compliance, GDPR og lignende, Basel 2-krav, alle mulige andre ting. Der er et øget trusselsbillede, som vi kommer ind på i forhold til sådan, den logiske sikkerhed. Og så kan man sige, at krav til fysisk sikkerhed i forhold til datacenter setup og andre ting er jo også noget, hvor det går op på flere og flere kunder, tror jeg. Det har vi i hvert fald set igennem årene. At det der med at have sit eget datacenter nede i kælderen, er måske ikke den bedste løsning, så man kigger måske mod nogen, der har professionaliseret det her med at køre datacenterdrift. Og derfor begynder man egentlig at outsource en del af sin sikkerhed i den sammenhæng. Præcis. Og hvis vi skal bevæge os ind i forhold til sådan en mere sådan definitorisk afgrænsning af det her emne, så kan man sige, at vi kigger jo på mange forskellige trusler mod vores IT-setup. Altså uheld og katastrofer, ting som oversvømmelser, brand og den slags, men også mindre uheld. Der kan true vores den drift vi har. Og uheld og katastrofer er jo typisk noget der truer det vi normalt kalder availability, hvis vi sådan skelner mellem de sådan tre hovedområder availability, integrity og confidentiality, altså sikkerhed handler om at tingene rent faktisk kører. Sikkerhed handler om at data ikke bliver korrumperet og at systemerne rent faktisk fungerer rigtigt, og det handler om, at vi holder det, der skal være skjult, at vi holder det skjult. Og der kan man sige, uheld og katastrofer, det er jo typisk availability, de truer. Menneskelige fejl, det kan i virkeligheden være alle tre områder. Altså, at mennesker begår fejl, kan betyde, at systemer går ned, at hele infrastrukturen går ned. Det kan også betyde, at ting, der skulle være beskyttet, ikke er beskyttet, og det kan også betyde, at dataintegriteten går fløjten. Så på den måde, phishing-mail og alle mulige andre ting, ja. Medarbejderne klikker på ting, de ikke skal klikke på, eller de efterlader adgangskoder, der er nemme at bryde, eller det kan være alle mulige ting. Ikke? Alle mulige ting, der, ikke? Og så har vi de tekniske fejl, altså udstyr, der bare går ned. Ja, jeg tror, mange af de store datacenternedbrud har jo langt hen ad vejen skyldes, at switches eller lignende er gået ned, eller andre ting ligesom er fejlet, og så ryger hele datacenteret, men der er jo sådan set ikke der har jo ikke været et angreb eller noget, det er simpelthen bare en eller anden single point of failure eller andet, som man jo helst skal undgå, men et eller andet sted kan der jo opstå de her tekniske fejl. Og så er der de ondsindede angreb, altså der hvor nogen indefra eller udefra rent faktisk ønsker at enten sabotere eller stjæle, altså enten at sabotere systemer eller stjæle data. Og man kan sige, hvis vi allerede nu ligesom skal løfte sløret lidt for nogle af pointerne her, så er det jo, at når man køber en outsourced ydelse, så bør den indeholde et minimumsniveau af beskyttelse mod alle fire, men navnlig mod sådan noget som uheld og katastrofer og tekniske fejl, og i et vist omfang menneskelige fejl. Hvorimod en stor del af den beskyttelse, vi ser virksomheder har behov for i dag mod de her ondsindede angreb, det er noget, man er nødt til at købe sig til. Og det tror jeg også bliver sådan lidt en understrøm af det, vi kommer til at gennemgå i dag. Det er, at der er altså en del af det trusselsbillede, vi ser i dag, som man ikke kan forvente at dække ind af de standardydelser, man køber, altså de standard outsourcing-ydelser, man køber. Også fordi man kan sige, at mængden af ydelser eller bredden af ydelser, der er inden for ondsindede angreb, er meget varierende. Og man kan sige, at prismæssigt vil der også være kæmpe stor forskel på, hvor meget man skal betale for dem. Og det vil sige, det er ligesom også op til hver enkelt kunde eller aftager ydelsen, ligesom at finde ud af, hvad er mit
hvad er mit ønskede niveau af sikkerhed på det her område? Altså man er nødt til at lave sådan en eller anden form for cost-benefit-analyse og sige, jamen, hvad får vi egentlig ud af det her? Kan vi beskytte os helt i døde, ligesom at betale alt for meget for det, uden at vi måske får den sådan fuldstændige sikkerhed, som nok i mange tilfælde er svær at opnå? Samtidig med, at vi jo kan se, at de her sikkerhedsydelser er noget af det, der koster rigtig mange penge i kontrakterne også. Her har vi lidt flere ord på det, ikke? Og der kan man jo netop se, at det der med uheld og katastrofer, ja, det dækker man sig jo ind ved, gennem noget ting som redundans og resilience, spejling osv. Altså ting, som jo typisk er noget, man enten forventer, leverandøren rent faktisk har som standard, eller i særlige tilfælde, hvor man altså køber særlige spejlede miljøer eller andet. Mens de menneskelige fejl handler jo meget om, når det er ude hos leverandøren, om at de rent faktisk har modne processer og quality gates og peer review og uddannelse osv. Og hvor det første kan være noget, men hvor man i vid udstrækning kigger på sådan en arkitektur, så vil det andet jo være noget, hvor man bør bede sine leverandører om rent faktisk at dokumentere, at de har de her processer osv., men jo også i et eller andet omfang må forlave sig på, at det er altså audits og andet, der skal give en tryghed i maven. De tekniske fejl, ja, det er lidt det samme som under uheld eller katastrofer, mens under de der ondsindede angreb, ja, der er det jo en række af de her cybersecurity-tiltag, vi skal have fat i access management og segregation of duties og så videre og så videre. Vi kommer til det. Godt. Og hvis vi lige går ned i dem, i de her ondsindede angreb, så kan man sige, at den her slide giver sådan en klassifikation af i forhold til, om det er indenfra eller udefra. Altså, det er ret vigtigt at være opmærksom på, at truslerne kommer både indefra og udefra. Og det er vigtigt at have en idé om, hvem det er, og hvorfor de gør det. Og for forskellige virksomheder og forskellige virksomhedstyper, der vil det være forskellige kombinationer her, der er de mest relevante, der er de mest farlige. Men altså, hvis vi kigger lidt på, hvem er det, der gør det? Ja, det er jo ansatte. Det kan være entreprenører eller konsulenter, forretningspartnere. Det kan også være interne konti, altså noget, der optræder, som om det faktisk er en medarbejder, men i virkeligheden er det en mailkonto eller noget andet. Fisk, der har vel efterhånden prøvet sådan en CEO-phishing der, hvor Henrik han skriver til mig søndag aften, at jeg skal bare lige godkende et eller andet beløb eller noget. Ikke? Altså, det er jo sådan en meget klassisk måde at bruge den tillid, man har til hinanden internt i virksomheden, til at prøve at lave et angreb på i hvert fald. Præcis. Og igen, forskellige virksomheder vil have forskellige vurderinger af, hvor sandsynligt det er, at tingene sker. Og det er jo den der risikovurdering, man så er nødt til at lave. Hvis vi tager de udefrakommende, så er det jo vigtigt, og jeg tror ikke, jeg røber noget for nogen, der sidder her ombord. Altså, der er kriminelle, der er nationalstater, der er konkurrenter, og der er aktivister. Og man kan sige, at det billede, vi ser, har jo ændret sig ret voldsomt over de sidste 10-15 år. Der er simpelthen blevet mange flere kriminelle, cyberkriminelle. Det er jo blevet en del af den organiserede kriminalitet. Vi ser langt flere aktivister, der bruger cyber som en del af deres aktivisme-værktøjskasse. Konkurrenter har fået i virkeligheden bedre muligheder for at spionere. Og så er det jo helt åbenlyst, at det vi sidder og kigger ind i nu, det er jo en verdensorden, hvor specielt Kina og Rusland repræsenterer en sådan statslig aktivisme, hvor man jo bruger det i virkeligheden som et våben i forhold til andre stater. Så på den måde er, og det kommer vi tilbage til, når vi lige kigger lidt på den sådan aktuelle trusselsvurdering, at det faktisk er noget, der betyder noget. Ja, man kan vel sige sådan, nu har der været en helt del højprofilerede sager de seneste mange år omkring
sådan noget kryptering af data, hvor man skal betale for at få det låst op igen osv. Der er mange flere sager, end dem man hører om. Dem man hører om er jo bare dem, der når frem til medierne, og hvor det er svært ligesom at holde det skjult, men det, er jo, det sker jo hele tiden, at data bliver kompromitteret, eller man bliver låst ud af det, og så betaler man ransomware for at få låst tingene op igen. Og man kan sige, at i nogle virksomheder, jeg tror vi havde eksemplet der med, jeg tror det var en fransk logistikvirksomhed, som blev udsat for det her. Og eftersom der ikke er sådan den store, hvad skal man sige, det er ikke sådan, at folk de vil absolut have sendt deres ting med en type af logistikvirksomhed frem for en anden, og det vil sige, at de mistede hele forretningen nærmest fra dag til dag, og det vil sige, at det er altså en trussel mod din virksomheds eksistens på nogle af de her steder, hvor at hvis du lige pludselig er ude af business i en uge eller to uger, jamen, så risikerer du simpelthen, at du ikke har noget tilbage, og det vil sige, jeg tror, at de endte med at blive opkøbt af nogle andre, fordi de simpelthen havde tabt det hele, ikke? Og så kan man sige, så er det reelt set en trussel mod din virksomheds eksistens, hvis du bliver ramt af den type angreb. Hvorfor gør de det så? Ja, de cyberkriminelle, de gør det jo ofte for at tjene penge. Og der er mange penge at tjene i det her. Nationalstater og konkurrenter, det er jo spionage, typisk. Hvis ikke det er politisk eller militær fordel for nationalstaterne, altså simpelthen det at sprede misinformation eller frygt og usikkerhed osv., og i virkeligheden skabe sådan politiske eller sociale udfordringer for nationalstater. Så der er en række af de her elementer, der er i spil. Og det er jo klart, at her begynder det at blive interessant, om man er en virksomhed, offentlig eller privat, der bedriver noget, der minder om kritisk infrastruktur. Det er der jo en del, altså det er sådan noget som energisektoren for eksempel, men det er jo også en del af de store finansielle virksomheder og andre, driver jo noget infrastruktur, der kan skabe ret alvorlige forrystelser i samfundet, hvis de bliver angrebet. Så det er klart, at det er nogle af de der hvorfor. Hvorfor gør man det, hvis man er en, der gør det indenfra, jamen så kan det være økonomisk gevinst, eller det kan være hævn, eller personlig fordel på en eller anden måde. Det kan jo også være, at man er under indflydelse af nogen udefra. Og det er i virkeligheden, det er jo det, en af de trusler, som man sådan på efterretningsvis jo er meget, meget opmærksom på. Det er, at den nemmeste måde at bryde ind i en kompleks organisation på, det er jo ved at få noget kompromitterende materiale på en person, der er inde i organisationen. Og hvis vi så lige kigger lidt om, hvad det er for nogle metoder, og hvad det er for nogle mål, man så ligesom går efter. Også fordi det er jo vigtigt, at I derude har et billede af, det er ikke alt internt i jeres organisation, der nødvendigvis er et mål. Og det er ikke nødvendigvis alle metoder, der er relevant eller vigtigt at beskytte sig imod. Det er vigtigt, at man zoomer ind på det, der bliver mest relevant. Men hvis vi kigger på metoderne, ja, så er det jo alt lige fra social engineering, fysisk tyveri, altså at man rent faktisk stjæler noget udstyr. Det kan også være de her lækager eller tab, som man vil beskytte sig imod, som er sådan en indenfra kommende trussel. Eller man vil beskytte sig imod, at folk misbruger deres egne privilegier. Det vil sige, at man vil gerne sikre, at folk, der har meget vidtgående brugerrettigheder, dem vil man måske gerne sikre, at de ikke misbruger dem. Og det er jo nogle af de der metoder, vi ser i spil. Ikke? Udefra kan det være helt ned til det her med ondsindede USB-stik og DDoS-angreb henover social engineering og malware. Og målene, ja, hvad er det, vi typisk går efter i de her? Det kan være forretningshemmeligheder, finansiel information, det kan være kildekode, produkter, forskning og udvikling, altså intellectual property sådan i bred forstand, som folk er interesseret i. Og det er ofte overset, at netop beskyttelsen af IP faktisk kan være et for nogle virksomheder kan være noget af det vigtigste, fordi det faktisk kan være noget der hvor risikoen faktisk er højst. Det vi jo sådan helt generelt siger man skal gøre, det er at vi siger at alle virksomheder skal jo lave sådan en impact likelihood matrice.
hvor de siger, hvad er det egentlig, vi mener, det er vigtigst, at vi beskytter os imod? Nu når vi har fået et billede af de forskellige elementer, de forskellige trusselsbilleder her, så laver vi den der vurdering, vi prøver at oversætte det til os selv. Og hvad er det, vi tror, er det mest vigtige, at vi har styr på? Og det kunne for eksempel være, at man siger, jamen vi tror på, at det her med naturkatastrofe i forhold til vores datacenter, det er faktisk en af de største trusler. Det kunne jo være, at man havde et datacenter, hvor man godt i forvejen vidste, at det her datacenter, det var dårligt beskyttet. Det lå i kælderen, og der var sandsynlighed eller risiko for oversvømmelse eller andet. Det kan også være, at vi siger i den her virksomhed, at det er malware, eller vi har en stor medarbejderomsætning, så vi tror faktisk også på, at den her mere tidligere medarbejder får adgang, er en ting, der er vigtigt for os at beskytte sig imod. Og det er klart, at det her med at få tingene sagt, hvor er det, vi tror, der er en høj sandsynlighed, hvor er det, vi tror, der er en lav sandsynlighed, hvor er det, vi tror, der er en høj impact, og hvor er der en lav, det er jo noget, den enkelte virksomhed skal gøre. Det er noget, den enkelte virksomhed skal gøre løbende og have sådan en opdateret trusselsvurdering. Den er jo en kombination af, at man på den ene side kigger på, hvad er det, der er vigtigt for os? Hvad er det, der vil være farligt og high impact for os? Hvor er det, vi selv kan se, at vi er sårbare, så sandsynligheden er høj? Men det er også vigtigt, at man her vender sig om og så siger, hvad er det faktisk, der sker i verden omkring os? Og hvis vi lige tager altså der, hvor vi mener, at de fleste af jer bør rette sig imod, hvis ikke I allerede gør det, det er jo selvfølgelig Center for Cybersikkerhed, som løbende udgiver de her trusselsvurderinger. Og trusselsvurderingerne er både, der er både sådan en række generelle trusselsvurderinger, og så er der for specifikke sektorer. Og vi har tænkt os bare lige at tage jer igennem sådan et par af dem, bare lige for at også lige perspektivere noget af det, vi skal snakke om senere. Fordi hvis vi starter med sådan hovedrapporten, der handler om cybertruslen mod Danmark som helhed, så i den aktuelle trusselsvurdering, der siger man, at cyberspionage og cyberkriminalitet, det er de to højst rangerede trusler, som virksomheder og offentlige organisationer står overfor i dag. Og cyberspionage, det er specielt fra Rusland og Kina. Det er både offentlige myndigheder, det er særligt Udenrigsministeriet og Forsvarsministeriets myndighedsområde, men det rammer altså også myndigheder og virksomheder i det, man kunne kalde samfundsvigtige sektorer. Hvis man går længere ned i nogle af underrapporterne, sundhedssektoren og andet, så man kunne se, at her er det faktisk også en relevant ting at kigge på. Og det vil sige, her handler det om at beskytte alt, hvad der er fortroligt. Cyberspionage er jo folk, der går ind og henter information. Typisk ikke ødelægger noget, typisk ikke ændrer på data eller andet, typisk ikke truer sådan integriteten eller availability, men der altså henter information, som de kan bruge til, hvad de nu kan bruge det til. Og her er truslen meget høj. Her ser man vedvarende på sådan en central infrastruktur, der ser man et konstant pres af forsøg på at trænge igennem de beskyttelser, der er sat op. Og hvis man er i for eksempel energisektor, i sundhedssektor og andet, ja, så oplever man altså på sin perimeter et stigende pres fra både nationalstater og konkurrenter og andet, der altså forsøger at trænge igennem her. De store udfordringer her er vel, at modsat cyberkriminalitet, hvor der typisk kan være et eller andet, vi kan have nogle penge eller et eller andet, så kan cyberspionage jo være svært ligesom at opdage, hvornår man er blevet kompromitteret til sammenligning med nogle af de andre ting, hvor ja. Der typisk er en eller anden konsekvens af det. Så er cyberspionage jo typisk noget, hvor det succesfulde angreb, det er jo det, du ikke kender til et eller andet ja. Sted. Ja, det er det, du aldrig opdager. Ja, præcis. Medmindre du på et eller andet tidspunkt opdager, at der er nogen, der ved noget, de ikke burde have vidst. Ikke? Men yes. Så derfor kan man sige, at der ligger også et eller andet element i, hvis vi tager tilbage til, hvad man køber og hvad man ser ud i markedet på de her ting. At man ligesom man køber noget, man bygger et hegn, man sætter nogle vagtposter op,
Men du kan, det er måske sværere at måle på præcis, hvor meget man har forhindret, eller hvor meget man har ryddet op på, fordi egentlig så opdager man det ikke, hvis det er gået godt for modstanderen, kan man sige. Altså det, vi kommer lidt tilbage til det senere, det der med, at man kan jo, altså der er jo nogle af de her services, hvor du rent faktisk sidder og kigger på, hvad er presset. Tracker antallet af angreb og så videre. Netop, ikke? Det, de fleste kan følge med i, at netværket står hele tiden og bliver konstant udsat for et pres, ikke? Men, ja. Så kommer vi til cyberkriminalitet, og det er jo i virkeligheden for mange virksomheder en trussel, der jo, som Kasper nævnte før, altså det er jo her, man kan blive truet på livet. Ransomware-angreb. Altså i virkeligheden relativt primitiv, sådan teknologisk er det jo relativt primitiv kriminalitet, vi ofte ser her. Noget af det også meget kompliceret, eller meget komplekst, men en række virksomheder bliver jo lagt ned af relativt primitive angreb her, af ransomware og andet. Og det er i, altså her er truslen meget høj. Det er jo den øverste klassifikation, man kan få. Der er høj, meget høj, og så er der middel og lav og ingen risiko. Og her er den altså meget høj, ligesom den er for cyberspionage. Så det her er, siger Center for Cybersikkerhed til os alle sammen, hvis der er noget, vi skal beskytte os mod, hvis vi ligesom ikke har særlig mange penge til at købe sikkerhed for, så er cyberkriminalitet altså et meget godt bud at sætte nogle af sine penge på. Cyberaktivisme, den går så fra lav til middel, og det er faktisk lige blevet hævet. Altså, den er middel nu, den er hævet fra lav til middel, som der står her. Og det er den, det er sket her i år. Og det er, fordi vi ser en række aktivistiske cyberangreb udført her i navnimod sådan europæiske NATO-lande i forbindelse med krigen i Ukraine. Og det er muligt, som der står her, at særligt pro-russiske hacker vil gå efter mål i Danmark. Så den er, og der kan man jo sige et eller andet sted, om det er en hacktivist eller en cyberkriminel, der vælger at lægge ens system ned. Ja, forskellen er jo typisk, at du kan betale dig for at få den cyberkriminelle til at reetablere ting, hvis det er det, du vil. Det kan være langt vanskeligere i de her cyberaktivismeangreb. Ja, det er jo det, man kan sige, at de værste angreb, man hører om, og som man typisk får kendskab til, det er jo noget, hvor det simpelthen ikke har været muligt at betale sig fra det. Altså nogen, der vil enten ødelægge en konkurrent, og dermed kan man sige, de destruerer egentlig bare dine data eller korrumperer dig, så kan du ikke bruge det til noget. Du får ikke lov til at betale dig fra det. Det er jo for de fleste virksomheder langt værre, end hvis du bare kan betale, hvad kan man sige, beskyttelsespengene, og så slippe ud af angrebet, fordi hvis ikke det er muligt, jamen, så bliver det enten en form for aktivisme, eller fordi du gerne vil ødelægge en konkurrent, og det er jo, så kan man ligesom ikke komme ud af det. Og det er jo endnu mere problematisk for de fleste virksomheder. Det her, det er jo de tre elementer, som Center for Cybersikkerhed siger, her skal man virkelig holde øjnene åbne. Så har de jo nogle andre ting, hvor de siger, der er lav eller ingen trussel lige for øjeblikket, og det er jo... Det er jo lidt interessant, kan man sige, at lige for øjeblikket er det ikke her, vi tror på den. Og det er jo sådan noget, som vi Center for Cybersikkerhed mener, at cyberterror, det er der relativt lav risiko for. Og destruktiv cyberangreb, og det er jo typisk sådan nogle destruktive cyberangreb på kritisk infrastruktur, det mener man også, det mener man, der er en lav sandsynlighed for lige for øjeblikket. Og det vil sige, det er jo der, hvor nationalstater for at skabe sådan virkelig voldsom destabilitet i et samfund, så går de ind og for eksempel forsøger at kompromittere elforsyningen. Det er jo det, man ser blandt andet i krigen mellem Rusland og Ukraine. Altså det er jo, at her der har man jo hele arsenalet i spil, og jo blandt andet sådan nogle destruktive cyberangreb. Det har nogle af de baltiske lande jo også oplevet tidligere, også for Rusland, altså de her angreb, hvor nationalstater forsøger at skabe destabilitet hos andre, der mener man ikke, at truslen er høj eller middel her. Den er lav lige for øjeblikket. Så lige for øjeblikket er det altså de her, det er cyberspionage, det er cyberkriminalitet, og det er aktivisme. Det er der, vi skal holde, sådan som samfund som helhed skal orientere os imod. Så findes der nogle af jer er jo fra finanssektoren, og der kan man sige, der er det
der er der så det specifikke billede fra finanssektoren. Der siger man, det er cyberkriminalitet, I først og fremmest skal kigge på. Men cyberspionage, den er høj, den er altså ikke meget høj, som den generelt var. Og cyberaktivisme er middel, som den var generelt. Men bare for at sige, at nuanceringen af billedet i forhold til finanssektoren, det er, her er det først og fremmest cyberkriminalitet. Altså det er den vigtigste risiko, man skal orientere sig mod. Mens sundhedssektoren, ja, der mener man faktisk, at cyberspionage og cyberkriminalitet, begge to er meget høje, ligesom det er i samfundet som helhed. Og for, jeg vil anbefale jer alle sammen, gå ind på Center for Cybersikkerheds hjemmeside, find den trusselsvurdering, der er relevant for jer, for jeres sektor, og læs nogle af tingene, læs der. Det er god inspiration til det arbejde, vi lige har snakket om her den første halve time. Arbejdet, der jo skal ende med, at I laver en trusselsvurdering, en risikovurdering og en mitigeringsplan, hvor I siger, hvad er det, vi først og fremmest vil sætte pengene ind på. Sikkerhed er jo sådan et område, hvor man kan bruge alle sine penge. Det er ikke svært. Det er ikke svært. Derfor er man jo nødt til, altså man er nødt til at finde ud af, hvor mange penge vil man bruge på sikkerhed. Vi er i gang med hos en række virksomheder at benchmarke den sådan interne sikkerhedsbemanding. Og det vil sige, at vi har et rimelig godt billede af, hvad er sådan markedsstandarden for forskellige typer af virksomheder for den interne bemanding sikkerhedsmæssigt. Det er jo til de her interne sikkerhedsfunktioner. Og det skalerer, altså det er jo dels skalerer det jo med, hvad det er for en industri, du er i, men det skalerer også med ting som kompleksiteten af din infrastruktur, omfanget af det samlede IT-budget, antallet af interne versus eksterne medarbejdere osv. osv. Så der er sådan en række faktorer, der driver kravet til bemanding i den interne sikkerhedsfunktion. De er der interesseret i at høre videre om det. Tag fat i os. Det er sådan noget, vi gerne kommer og taler lidt om. Og hvor vi som sagt har hjulpet en række store virksomheder med at finde ud af, jamen, hvad er egentlig det rigtige bemandingsniveau. Når det så gælder økonomien knyttet til outsourcet sikkerhed, der er det lidt vanskeligere, fordi altså, man kan sige helt generelt, at det er jo et valg. Vi sidder på en valgdag. I dag skal vi alle sammen ned og vælge, hvem der skal bestemme, og I skal alle sammen ud i jeres virksomheder vælge, hvad det er for nogle trusler, I vil sætte mest ind på, og hvor mange penge I vil bruge på det. Vi kan se på vores markedsoverblik og andet, at virksomheder generelt allokerer en større del af deres IT-budget til sikkerhed nu, end de gjorde tidligere. Det er sådan en svag stigning, eller nej, det er en markant stigning, men det er jo stadigvæk et begrænset del af IT-budgettet, der går til det her. Men vi ser også en meget stor vilje, navnlig blandt direktioner og bestyrelser, til rent faktisk at allokere penge til området, fordi der er sådan en almindelig erkendelse af, at det her det er vigtigt. Og jeg tror ikke, der er nogen IT-chefer, der bliver belønnet for at have sparet på det her budget, når der sker et eller andet. Så langt de fleste steder, der har du nærmest sådan en separat pulje til at betale for sikkerhedsydelser. Det vil sige, det er lidt et andet budget nogle gange, tingene kommer ud af, derfor er der en større betalingsvillighed. Og derfor ser vi også, man kan sige i markedet, at blandt leverandørerne, at det er noget, hvor man meget gerne vil positionere sig selv, som værende nogen, der er førende på de her områder. Altså det her med at profilere sig selv, i stedet for at sige, at vi er de bedste i verden til at levere serverdrift, som alle måske kan, jamen så er vi måske dem, der kan levere den mest sikre, eller levere nogle ydelser på toppen, hvor vi faktisk sælger noget sikkerhed på toppen, som gør, at man har en højere tillid til den drift, der bliver leveret. Så det er klart et sted, hvor leverandøren de positionerer sig. Det vi kan se mange kunder, de er inde i sådan en overvejelse omkring sådan en best of breed, best of suite overvejelse, hvor man siger, jamen skal vi have den samme leverandør på i sådan en full stack leverance? Det giver måske mening, hvis man har de store outsourcede aftaler, der går helt fra bunden af stakken helt op i toppen, så har man en leverandør på, der ligesom leverer det hele. For andre, der er man ude sådan mere selektivt at sige, især på sikkerhedsområdet, at sige, jamen når vi skal vælge en SIEM-løsning, så finder vi dem, der er allerbedst til det. Når vi skal vælge en ransomware eller andet beskyttelse her, jamen, så finder vi nogen, der er rigtig gode til det. Det vil sige, at man er mere ude sådan at håndplukke de forskellige ydelser, man gerne vil have. Så det er nogle af de overvejelser, folk står i, og vi kan jo se det hele vejen fra både klassisk
infrastrukturdrift, det er til cloud-ydelserne, det er på workstation-ydelser og forskellige andre ting, at man har de overvejelser. Og jeg tror, altså i virkeligheden er det, der er interessant, er jo, at når vi taler kritisk infrastruktur, så er det klart, at hvis man kigger på dem, der rent faktisk driver kritisk infrastruktur, så er de jo et oplagt mål, men det er hele økosystemet omkring dem, af underleverandører og konsulenter og alt muligt andet, der leverer ind i de her, det er de jo også. Altså, vi oplever jo også, at flere og flere af vores kunder jo stiller altså større og større krav til, hvad det er, vi som lille virksomhed rent faktisk, hvordan det er, vi rent faktisk beskytter vores infrastruktur, fordi i den er der nogen af deres data, ikke? Så helt generelt, så får det her sådan en ripple down-effekt, og det er jo også, altså for sådan nogen som jer, vil det jo også være sådan helt oplagt at med den størrelse, I har, at I lever jo under, kan man sige, de strammeste risikovurderinger for de af jeres kunder, I betjener. Ja, og til perspektivering kan man jo sige, at nu sidder I ligesom i en del af den her sektor. Vi har jo arbejdet ret intensivt med Energinet, og Energinets CIO var inde og i forbindelse med vores sådan kvartalsvise arrangement for de, der abonnerer på Quarterly Analytics. Der var hun inde her i foråret og fortælle om sådan strategiudviklingen i Energinet, hvor sikkerhed jo også fylder virkelig meget. Og jo navnlig i lyset af, altså Energinet står både for elforsyning og gasforsyning her i landet, sådan fordelingen ud til distributionsselskaberne. Og det, de kunne fortælle, var jo, det hun kunne fortælle, var jo også historien om, at man jo har haft, det har jo været sådan rimelig i medierne her, altså der har jo været både rigsrevisionspåtegninger og andet, der gør, at der er ekstremt fokus i branchen som helhed og for dem i særdeleshed, på netop at få en stabil infrastruktur. Og nu kommer der i øvrigt også noget lovgivning på området. Der kommer jo lovgivning om beskyttelse af kritisk infrastruktur, som rent faktisk begynder at sætte nogle krav til, hvad det er, hvad det er, man som minimum skal kunne garantere. Den har vi været inde og kigge lidt på. Og der vil jeg sige, vores holdning til den lovgivning, der kommer, det er, jeg håber virkelig, at myndigheder og virksomheder, der arbejder i det, kan leve op til lovgivningen. For lovgivningskrav er i virkeligheden ikke specielt snærende. Altså efter vores mening vil langt, langt de fleste, der ved sig selv det godt, de vil etablere et niveau, der er højere end den lovgivning. Og det er faktisk meget god segue ind til det her med at sige, når man køber standard driftsydelser ude i markedet, så er der et minimumsniveau af sikkerhed, man bør forvente. Det er det, vi kommer til at gennemgå nu. Og vi har prøvet at overgå os selv i at lave verdens kedeligste slides, og jeg tror faktisk, det er lykkedes i dem, vi kommer til at præsentere nu. Og det kommer til at stå i stærk kontrast til, hvor spændende indholdet i virkeligheden er. Så vi håber, at vi ligesom kan tale os ud over layoutmæssige svagheder. Men det, vi skal tale om nu, det er altså, når I køber sikkerhed, når I køber drift, hvad er det så, I kan forvente af sikkerhed? Og selve hovedbudskabet er jo, gå hjem og gå jeres kontrakter igennem for at sikre jer, at det her faktisk er indeholdt. Hvis det ikke er indeholdt i aftalen, så tag en snak med jeres leverandør om at få det med. Fordi det er rimeligt at forvente, hvis I betaler den til markedsprisen for en driftsydelse, så er det rimeligt at forvente, at det her det er med. Når I så har sikret jer, at det er med i kontrakten, så skal I sikre jer, at det rent faktisk sker. Altså at leverandøren gør det, der står, leverer det, I har aftalt. Og her er det sådan, at man må sige, at jo større leverandør, jo større er sandsynligheden for, at leverandøren rent faktisk gør det, og rent faktisk kan gøre det. Altså, for meget små leverandører kan der være udfordringer i forhold til det her med at være meget stringent i sit processetup og andet. Det betyder ikke, at små leverandører ikke kan, og at der ikke er masser af små leverandører, eller mindre og mellemstore leverandører, der kan og gør det her. Og bare at sige, at alt andet lige er risikoen større, for jo mindre leverandøren er. Og så kan man sige lidt tilbage til diskussionen omkring, hvad er det, vi køber her? Så
der er sådan en hygiejnefaktor i nogle af de her ting, hvor man siger, sikkerhed kommer meget ofte til at handle om de her ransomware-angreb og nogle af de sådan lidt større og mere sådan forkrummede ting. Men sikkerhed er jo også de helt sådan fuldstændig basale ting omkring, jamen kører vi eksempelvis, som der også blev refereret til her, altså usupporterede versioner af vores gamle databaser eller OS'er, som jo repræsenterer en relativt stor sikkerhedsrisiko, både med hensyn til, det er måske en nemmere vej at komme ind, fordi de ikke får sikkerhedsopdateringer længere, men også på availability-fronten i forhold til at sige, jamen jo ældre det bliver, og jo mere usupporteret det er, jo større driftssikkerhedsudfordringer vil det også være. Så hele hygiejnefaktoren i at sørge for alle de her ting, de er op til standard. Det er jo formentlig ikke de ting, der bliver allermest fokus på, hvis du spørger leverandøren om at købe nye sikkerhedsydelser. Det er sådan helt basisdriften, som skal være på plads. Og som er det, vi et eller andet sted siger, jamen det er sådan standarddriftsydelserne, som skal håndteres. Og så er det bare lige vigtigt at sige, leverandøren har et stort ansvar i at levere tingene, men man har som kunde også et stort ansvar for at gøre det muligt for leverandøren i at levere de her ting. For det vi jo ofte ser, det er jo også, at man som kunden selv ligesom siger, nej, men altså, nu har vi en applikation, og vi er ikke helt sikre på, om den kan køre på den nyeste version, så lad os udskyde opdatering af de her ting. Og så opbygger man den der legacy-gælden, som bare bliver ved med at ligge dernede. Og så går der ikke så lang tid, så lige pludselig er man 2-3 versioner efterfølge, eller bagud, og så er man i en udfordret situation, fordi man nu ikke kan opdatere tingene, fordi man kan ikke overskue de projekter længere. Så gør man det også umuligt for både sig selv og leverandørerne at leve op til de sikkerhedskrav, der egentlig bør være. Altså nogle af de mest spektakulære angreb, hvor jeg nogle af dem er kendte, andre overhovedet ikke er kendte, men nogle af de mest spektakulære angreb, der er sket her i Kongeriget, er jo angreb, der er sket, fordi man simpelthen ikke har fået sikkerhedspatchet sin systemer og sin hardware. Fordi de her day zero ting og så videre, altså det kræver, at man gør noget, altså der er helt basalt orden i penalhuset. Og hvis vi lige sådan hurtigt bevæger os igennem, så kan man sige lidt tilbage til noget af det, vi har snakket om før. Fysisk katastrofe, logisk katastrofe. Det er jo de der forskellige ting, og vi skal beskytte os imod. Altså, noget af det helt basale, det er, når tingene går ned, kan du så restore fra din backup? Kan du genopbygge dine applikationer? Og der kan man sige, at rigtig mange kunder, vi er ude at snakke med, de er ikke rigtig sikre på, om det her kan lade sig gøre. De har i hvert fald ikke lavet den grundige analyse af at sige, hvis der sker noget, hvor lang tid tager det så faktisk at komme op og køre igen. Fordi en af de udfordringer, der typisk er, det er, hvis du er blevet ramt af ransomware og nogle andre ting, og du skal til at genetablere tingene, jamen så er det ikke bare sådan, at man lige ruller et eller andet tilbage eller geninstallerer noget. Altså der er en længere proces i, jamen så skal den basale infrastruktur op og køre, så skal vi have VMware op og køre igen, så skal der noget database på, så skal applikationen geninstallere, så skal vi teste, så skal vi hele den der tur igennem. Og det vil sige, det her med at restore fra backup er ikke en trivial øvelse. Og hvis man i kontrakterne har tænkt som RPO'er og RTO'er specificeret, altså restore point objective og restore time objective, som er to relativt centrale ting i forhold til backup, som jo handler om, hvor langt tilbage i tiden kan vi acceptere, at vi mister data, og hvor lang tid skal det tage os at få genetableret den data. Det er jo to krav, man sætter i sin outsourcing-kontrakt typisk, hvor man kan sige, jo strengere krav man har, jo dyrere bliver det, fordi det kræver, at man får sat nogle systemer op, som kan supportere det. Men samtidig så skal man også teste de her ting, og det vil sige, hvis ikke man gør det, så ved man ikke, om man faktisk kan leve op til tingene. Så det her med, når man skal restore fra backup, hvad er det for nogle mål, vi har, og kan vi så faktisk leve op til det? Det er jo en måde at løse det på, og det kan man jo gøre, for eksempel hvis man ikke har fået kompromitteret sine data. Fordi så snart din backup-data for eksempel er blevet kompromitteret, jamen så kan du ikke bruge den til at restore fra. Det er jo det helt store issue med de her malware-ting, er jo, når de først får adgang til det, og de krypterer det, jamen hvad skal du restore fra? Du har ikke noget restore fra, så, så er der ligesom mulighed to herovre, som jo er, at man så genbygger applikationerne. Og det kan man sige, det er jo et kæmpe stykke arbejde, og det er jo noget, som jeg tror, at langt de fleste vil sige, at det er næsten en umulig opgave. Men det kan jo være en mulighed for at komme op og køre igen og sige, at det vi havde, det er tabt. Især hvis det er ikke nogen, som forlanger penge, men som har gjort det aktivistisk, eller har simpelthen gjort det for at ødelægge tingene. Så kan du blive tvunget over den her, hvor du skal genbygge applikationerne. Der vil det jo være godt, jo bedre dokumentation man har, jo bedre styr man har på sin infrastruktur, at man kan replikere eller genskabe de ting, som er gået tabt. Præcis. Og bare lige for at gøre det sådan helt klart, restore from backup, altså det der med, at man rent faktisk laver en backup, at der bliver lavet en backup, og at man tester, at den kan restores osv., det er altså en del af en standardydelse.
Så etteren, det bør man bare forvente er en del af standardydelsen. Det kommer vi tilbage til lidt senere. Toeren, der kan man sige, der handler det jo også meget om, hvordan det er. Altså, den er jo i højere grad afhængig af, hvordan dit systemlandskab og så videre ser ud. Men du kan som minimum forvente, at din leverandør yder noget rådgivning i forhold til, at det her, det får man styr på. Nogle af de mest spektakulære problemer, vi har set, har faktisk været med større leverandører. Så selv større leverandører kan have områder, hvor de faktisk ikke har styr på deres processer. Så det, at en leverandør er stor, er ingen garanti. Og derfor skal man for store, såvel som for små leverandører, der skal man efterspørge audit reports, altså IT-revisionsrapporter. Jeg vil anbefale, at I går ind, hvis når I kigger nærmere på det her, altså gå ind og kigger. Vi har nogle lidt ældre, men stadigvæk rimelig gode artikler om det her i quarterly, de er der adgang til quarterly, om hvad det er for nogle kontrolprocesser, man skal sikre sig, at leverandørerne har, og hvad det er for nogle typer af IT-revision, man skal efterspørge. Og det er ret vigtigt, at for der findes både IT-revision, hvor revisionsfirmaet har spurgt IT-leverandøren, om de har en proces, det har de svaret ja til, så har man spurgt leverandøren, følger I også processen? Og det er jo relativt usandsynligt at forestille sig, at leverandøren siger, ja, vi har processen, og nej, vi følger den ikke altid. Så det vil næsten altid de der selvangivelsesrevisioner være, at ja, ja. Men det er, så det er ikke helt nok. Det, man skal bruge, det er sådan nogle, hvor revisoren faktisk har været ude og lave stikprøver. Og de revisionsrapporter, er der nogen, der kan fremvise, og andre, der ikke kan. Og hvis det er vigtigt for jer, det her, så vil vi mene, I skal efterspørge det her. Og det trade-off, du taler om, det kan du i virkeligheden komme ud over ved at sige, hvad enten du er en lille eller en stor leverandør, det er vigtigt. Jeg vil gerne have, at vi får en ekstern revision på jeres, både at I har processerne, og at I følger processerne. Og så kan man sige lidt tilbage til den, jeg snakkede om tidligere også, at sige, der er den her best of suite, best of breed diskussion, hvor at du vil typisk have muligheden for på nogle af de her områder ligesom at købe specifikke leverandører til nogle af de her sikkerhedsservices, som er specialiseret inden for det. Og det vil sige, at du vil have, der findes Dubex og andre, som jo specialiserer sig i at levere de her sikkerhedsydelser. Og det kan godt være, at du føler i hvert fald, at deres leverance på eksempelvis et SOC eller andre lignende ting, at de egentlig er skarpere på den del af det, end din eksisterende leverandør vil være på at levere de her ting også, fordi de ligesom skal bage det ind i alle de andre ting, de leverer i forvejen også. Men det er jo sådan en del af en lidt større diskussion omkring, hvilken strategi man forfølger på de her ting, for der er et trade-off, men der er jo også visse ting, som bliver nemmere ved at have en leverandør, som har kendskab til det hele i forvejen, og den her, at du ikke ligesom skal integrere mellem flere leverandører og sørge for, at de arbejder godt sammen og sådan nogle ting. Så ja, der er et form for trade-off på nogle af de her ting. Men her har vi forsøgt at lave sådan en opdeling, hvor vi siger, der er nogle cross-functional og nogle IT continuity, nogle security services og nogle service-specifikke elementer. Og det, der er service-specifikt, og det, der har med IT continuity, det er i vid udstrækning noget, I kan forvente er inkluderet i standardprisen, når I køber noget, når I køber sikkerhed. Det, der har sådan en cross-functional karakter, som vi har heroppe, det vil både være inkluderet i prisen, men det vil skalere med, hvad det er for nogle vilkår, I lægger ind. Altså, det vil sige, jo flere vilkår, I lægger ned over det her område, jo dyrere bliver det selvfølgelig. Man kan sige, op i cross-functional, der kan bo alle de her ISO-certificeringer, og hvis man har GXP, hvis man har de her særlige compliance-krav, så kan der bo nogle af de ting heroppe, som jo i princippet ligger på tværs af hele kontrakten, og som er en forudsætning for at kunne levere servicen. Så vil der bo en masse af de her access control, information security, asset management, altså eksempelvis ting omkring, hvem har adgang til datacenteret, fysisk adgang, logisk adgang, alle de her ting, som også er en forudsætning for at kunne levere ydelsen. Så det er sådan en masse af de her grundpiller i forhold til vores basis sikkerhedsniveau, vi efterspørger i kontrakten, som egentlig er uafhængig af, om vi skal levere serverdrift, storagedrift, hvad vi skal levere. Så de her ting, det er cross-functional og ligger på tværs af det hele. Og der skal man bare være opmærksom på, at når man sætter kravene på nogle af de her ting, jamen, så går det jo på tværs af hele kontrakten et eller andet sted, og det vil sige, det har den her multiplikatoreffekt, så jo dyrere du gør de her ting, jo dyrere gør du den samlede kontrakt også. Det er jo klart, fordi det er et leverancevilkår for leverandøren, så man skal i hvert fald tænke sig om, når man stiller de her krav, men omvendt så findes der også, og det kan vi jo dokumentere vi også i præsentationen, så findes der sådan et basisniveau af ting, som skal være på plads her.
Hvorimod til sammenligning nogle af de andre ting, f.eks. security services, jamen de er jo lidt indeholdt i sig selv, og det vil sige, dem kan vi bruge, eller vi kan lade være, men det har ikke nødvendigvis en fordyrende effekt på resten af kontrakten, hvis man køber de ting. Så kan man sige, de her service-specific områder, jamen det er jo ting, hvor vi går ind og siger, når vi skal levere serverdrift, når vi skal levere storage-drift, netværksdrift, workstation-drift, jamen så har vi nogle specifikke sikkerheds, krav eller ydelser, som ligger som en del af den. Så det kan jo være alt fra serverhardening til compliance til intrusion detection, nogle af de her ting, som kan ligge her i. Men det kan også være, krav til software currency for eksempel. Altså, hvilke nogle acceptable versioner vi vil have af OS'et. Det skal som minimum køre på N-1, eller vi skal være opdateret med de seneste security patches og sådan nogle ting. Det bliver en grundlæggende del af den ydelse, vi køber, og det vil sige, så er der også inkluderet de priser, vi betaler på enhedsprisniveau, og dermed indeholdt i enhedsprisen for serverdrift, storagedrift osv. Så kan man sige, IT continuity, det ligger jo langt hen ad vejen lidt som noget, der minder lidt om cross-functional, men her er vi nede i sådan de mere proces-ting, og her står RPO og RTO-tingene for eksempel. Men det er jo også incident management, disaster management, altså hvordan man gør, når de her ting opstår, og hvordan leverandørens processer så er for tingene. Nogle af de her ting kan man jo så have nogle slagkrav til, det vil sige, man kan have skærpet krav, eller man kan have mindre skærpet krav. Og det har jo selvfølgelig en pris. Det er klart, at jo strengere krav man stiller til RPO'en eller RTO'en eksempelvis, jamen jo højere en enhedspris vil man også få. Og det er jo sådan lidt ligesom at stille krav til availability eller opening hours. Det er jo sådan en eller anden form for forsikringspræmie, man betaler for, at leverandøren kan leve op til de her ting. Og det er klart, lidt som Henrik siger også med skrivebordsarbejdet, man er nødt til at teste nogle af de her ting en gang imellem, fordi ellers så er vores erfaring i hvert fald, at så har man ingen idé, om man faktisk kan leve op til tingene, og det kan være, at de krav, man har stillet rent faktisk, ikke kan lade sig gøre, og så giver det hverken mening for leverandør eller kunden at have sådan et, et falsk tryghedsbillede af, jamen, bare rolig, vi har en RTO og en RPO på 4 og 8 timer, så vi er oppe og kører i løbet af ingen tid, og så er data restored, og så kører det hele videre. Hvis det faktisk ikke kan lade sig gøre, jamen, så har man jo et kæmpe problem. Altså, vi har jo eksempler på, hvor man så har sat sig ned og regnet på, at hvis man skal så have alle de her tapes spolet ind, så vil det faktisk tage 5 døgn eller sådan noget den stil. Ikke? Altså, at det handler også om, at man tester, at den fysiske virkelighed faktisk stemmer overens med det, man har aftalt. Ja, og man kan sige, der er i hvert fald mange, som går galt i byen med de her afhængigheder, der er, altså application dependencies ned igennem systemet, det vil sige, for at vores exchange kommer op og kører igen, så er det ikke nok, at vi bare tester, at vi kan geninstallere exchange eller restore det, og så kører det igen. Altså, hvis nu det er noget mere grundlæggende nede, hvis det er storage-systemet, som er nede, jamen, hvordan får vi så de her ting op at køre, og så de næste ting op at køre, og så til sidst får vi lagt applikationen ind. Så der er nogle afhængigheder der, som man er nødt til at respektere. Og så den sidste hernede, hvor man kan sige, det er jo, ja, det er jo den, hvor vi kommer hen til nogle af de ydelser, som vi siger, jamen, det er jo der, hvor der er et stort marked, der vokser lige pt., som jo handler om de her security services, man køber på toppen. Der kan man sige, noget af firewalls, hvis det er datacenter noget, så vil det typisk være med i sådan enhedspriserne, men SIEM, log management, mikrosegmentering, alle de her ting, der er masser inden for PIM og PAM og alle de her forskellige sikkerhedsting. Det er jo nogle ting, hvor man typisk, hvis man har en god kontrakt, kan man sige, så har man den selvstændigt specificeret med en eller anden form for ydelsesbeskrivelse, som fortæller, hvad bliver der leveret i den her ydelse. Man har typisk nogle slager knyttet på, og så har man nogle enhedspriser, som et eller andet sted binder det op på en eller anden form for metrik. Det er her, hvor man kan blive en lille smule udfordret på nogle af de her sikkerhedsydelser, fordi sådan noget som SIEM-løsningen, jamen hvad er det for en metrik, vi skal bruge? Det kan være IPS eller antal gigabyte, der ryger igennem loggen eller forskellige andre ting. Men det her med at finde en eller anden metrik, som et eller andet sted hænger sammen med kosten, både for leverandøren, men simpelthen sådan, som kunden også har noget gennemsigtighed i forhold til, hvad det så, vi betaler for. Og der er nogle af de her sikkerhedsydelser, hvor man kan sige, sammenlignet med eksempelvis serverdrift eller storagedrift, hvor der er sådan, man kan sige, meget bred enighed om, jamen det giver mening at betale for en VM eller en gigabyte storage, jamen så vil der være en række af de her sikkerhedsydelser, som er lidt mere bløde i kanterne i forhold til, jamen, hvad er det faktisk, vi måler på, hvad er det, vi betaler for. Så når vi køber et SOC, altså et Security Operations Center, er det så antallet af incidents, vi kigger på, er det den bemanding, vi efterspørger, fordi vi vil egentlig gerne have nogle FTE'er, der er fast allokeret til det her. Så kan det godt være, at mængden af opgaver ikke er så stor, men vi vil gerne have en anden form for garanti for, at der sidder nogle mennesker klar til, hvis der sker et eller andet. Så er det en lidt anden metrik. Så det her med at sige, hvordan kobler vi den kost, vi har på ydelsen, til noget, vi også kan prissætte i kontrakterne, bliver en vigtig del af det.
Og der er det her marked, det er ikke ligesom modent, som det er på som de klassiske infrastrukturydelser, men vi kan jo se efterhånden, som flere og flere kunder efterspørger de her ting, så er markedet også i gang med at få standardiseret de her ting, og modenheden vokser tydeligvis i forhold til, hvordan man prissætter tingene også. Vi kommer tilbage til dem. Yes. Lige om et øjeblik. Tiden løber lidt fra os, men hvad hedder det... Så jeg vil gå relativt hurtigt igennem den her, bare lige at sige, ja, det er klart, at det her med, hvornår man gør hvad, skal jo være en del af en plan, man har som virksomhed. Hvornår, hvad er det, man gør hvert kvartal? Hvad er det, man gør hvert halvår? Hvad er det, man gør en gang om året? Men lad os prøve at komme ned til det, vi har lovet at bruge lidt tid på, nemlig, hvad er det, I kan forvente er en del af de her standarddriftsydelser? Og det her har vi været igennem. Tjek jeres aftaler det hele med, og det er beskrevet, og I kan bruge audits til at verificere, at leverandøren rent faktisk gør det her. Og hvis vi starter sådan helt, fordi nu går vi sådan helt Zangenberg Analytics til værk, så nu går vi bare ned og siger, okay, hvis I køber noget outsourcet drift, så køber I formentlig noget server storage drift. Og i vores model for, hvad server og storage drift indeholder, vi har jo sådan en model, den er tilgængelig, den indeholder alle beskrivelse af alle de aktiviteter, man med rimelighed kan forvente at få leveret. Af dem er der jo nogle service, nogle sikkerhedsaktiviteter. Det er dem, vi har taget ud her. Så vi har ud af den samlede liste af aktiviteter, der indgår i server storage drift, har vi taget dem her med. Og der siger vi, at det her kan I med rimelighed forvente er med. Enterprise man, undskyld. Ja, jeg tror, det her er et meget godt eksempel på at sige, at når man så kigger på sikkerhed, selvom man er nede i servicebeskrivelsen for serverdrift, så spænder sikkerhed over mange forskellige ting, hvilket det her er et meget godt eksempel på. Nu, jeg hopper bare lige ned igennem nogle af dem og siger, antivirus, det giver mening for de fleste at sige, jamen selvfølgelig er det sikkerhed, men asset management for eksempel, altså det her med at holde styr på, hvad er det egentlig for noget hardware, hvor står det henne, hvor gammelt er det, det er jo en direkte afledt af sikkerhed også, nemlig at man har styr på sit inventory, og man ved, hvad der står der, hvor gammelt er det, hvornår skal det udskiftes. Sådan, så man undgår nogle af de her udfordringer, der opstår, hvis vi har ting, der er for gammelt stående. Forudsætningen for, at man kan det, jamen det er jo, at man har styr på sit asset management, så man kan sige, at nogle af de her ydelser, der ligger her, er noget, hvor man måske ved første øjeblik vil sige, jamen det er da ikke noget af de sikkerhed, men den afledte funktion af det bliver, jamen det er sikkerhed, fordi hvis ikke du har styr på det, så kan du ikke leve op til de sikkerhedskrav, som man et eller andet sted forventer, hvis man køber en outsourced serverdriftydelse. Så hvis man tager dem fra toppen af, jamen det her med enterprise management, altså det her med at være med til at planlægge arkitekturen og sørge for, at integrationen på tværs af løsningerne hænger sammen, jamen det er jo også en forudsætning for, at vi har styr på, hvad er forbindelserne mellem applikationerne, hvor er vores svagheder i forhold til infrastrukturen, hvis der er noget. Og det bliver ligesom en forudsætning for at have forståelsen for det her. Asset management konverterede jeg på nu her og sige, jamen, at have styr på sit inventory, det er en vigtig del af sikkerhed, fordi ellers så har du ikke styr på, hvad der står de forskellige steder, og du ved heller ikke, hvornår du potentielt set står over for udskiftninger af udstyret. Og så er sådan helt klassisk jamen security services, som spænder over både noget policy, men også noget incident tracking, intrusion detection, compliance management og noget antivirus her specifikt også. Jamen, det giver lidt sig selv, og her er der jo nogle faktiske sikkerhedsydelser, som vil være basisniveauet for din serverdrift. Det vil sige, det her forventer man til den pris, man betaler, at det er med. Det vil sige, at leverandøren skal levere de her ting som en del af en standard serverdriftydelse. Så er der disaster recovery, hvor man kan sige, at det her med at planlægge og supportere i testning af det, er også en del af det. Og sørge for, at det i hvert fald en gang imellem er nogle planlagte, om det så er halvårligt eller hvornår det er, at man tester, at den disaster recovery, man har sat op, at det rent faktisk fungerer også. Håndtering af certifikater, antivirus, og så en vigtig en, jamen patch management er jo en super vigtig del af det, fordi som Henrik siger, mange af de angreb, vi har set, eller steder, hvor sikkerheden bliver kompromitteret, jamen meget af det stammer fra, at man ikke har fået opdateret sine altså sikkerhedspatches, eller man kører på for gamle OS'er, eller der er andre ting i hvad skal man sige, versioneringen eller software currencyen, som ikke lever op til de standarder, man har. Og det er noget, hvor vi tror, næsten alle steder, vi kommer ud, ser, at det her er en udfordring alle steder. Altså, der er næsten altid et eller andet system eller et eller andet applikation, som kører på noget, som ikke er opdateret i forhold til gældende patchkrav. Og hvis man ser på forskellen mellem det, vi snakkede om før, cyberkriminelle og nationalstater, der laver cyberspionage eller... Måske endda cyberterror, som jo ikke er så sandsynligt nu, men i hvert fald cyberspionage. Så kan man sige, at cyberkriminelle vil typisk blive stoppet
der vil langt, langt de fleste blive stoppet af ordentlig patch management. Altså, cyberkriminelle er mere vedholdende, der er mange flere af dem, men den tekniske sofistikering er ikke så høj, som den er, når nationalstater går ud. Og derfor er patch management absurd vigtigt i forhold til cyberkriminalitet. Og her hvor, lidt tilbage til at sige, her har man som kunde også et ret stort ansvar, så man kan ikke bare lægge det over på leverandøren, fordi leverandøren typisk ikke, de får ikke lov til bare at installere nye patches, medmindre det er, hvad skal man sige, basis sikkerhedsopdateringer for eksempel. Men hvis vi snakker OS eller databaseversioner eller andet, så kan man sige, så er man som kunde også selv ansvarlig for, jamen vi har ressourcerne tilgængelige til at teste den nye version, så vi er sikre på, at vi kan rulle ud på den opdaterede version. Fordi hvis man ikke gør det, jamen, du får aldrig nogen leverandør til bare at installere patches, uden at du også selv som kunde har signet af på det, fordi de kan jo ikke tage ansvar for, hvis systemerne så går ned. Så derfor så bærer man ret stort ansvar på også selv at være til rådighed og sørge for, at man er opdateret på de her ting. Og den største risiko i det her, det er, at man kommer et par versioner bagud, fordi så bliver opgaven større og større og større, og det vil sige, så får det sådan en selvforstærkende virkning, hvor ingen til sidst tør røre ved det, og så står der systemet, som ingen snakker om nede i kælderen, og det er en kæmpe sikkerhedsrisiko, hvis ikke man får håndteret de her ting. Monitoring er jo en øvelse, hvor man kan sige, ja, vi monitorerer. Jamen, hvad monitorerer I? Hvad kigger I på? Og igen, i vores mere detaljerede beskrivelser af det her, som, og de er der gerne vil have adgang til servicebeskrivelserne med sådan den der detaljeringsgrad, der typisk vil være i en kontrakt. I kan lige tage fat i os bagefter, men på monitorering er der jo også sådan noget som inspektion af logfiler og den slags, altså, som jo også er vigtigt. Så her har vi altså nogle ting, I skal gå ned og tjekke, er det her med, og er det med i det omfang, som man med rimeligheden kan forvente. Det vil være en del af den standardpris, man betaler, den markedspris, man betaler. Så er der på systems management, hvor vi har sådan noget som identity access management, også hele den der root cause analysis, problem determination. Altså er det processer, man har? Er det processer, man kører stringent igennem? Og her er et meget godt eksempel på Identity Access Management for eksempel. Der vil altid ligge et basisniveau af den her type ydelse, når man køber server og storage drift. Det vil sige, at man har en forventning om, at leverandøren har styr på, hvem har adgang til tingene. Det er kun de rigtige personer med det rigtige niveau af adgang. Men på toppen af det her ligger jo så nogle af de ting, som vi snakker om i starten, at sige, at vi kan godt købe tilkøbsydelser på de her ting, hvor vi køber mere sofistikerede sikkerhedsløsninger, som vi så betaler for. Og det er jo tilbage til den her diskussion omkring at sige, jamen her i beskrivelsen af det her ligger der et basisniveau, hvor man siger, at det skal være med, fordi det er en del af sådan den grundlæggende sikkerhed, men vi kan sagtens købe mere på toppen af det her. Så hvis man ser det her med brugeradgang, eller det her med, at det her det er en sårbarhed for os, jamen så er det jo her, man eksempelvis kan sætte ind og sige, jamen så vil vi gerne købe ekstra sikkerhedsydelser på det her område, hvor vi køber mere sofistikeret, vi køber nogle løsninger, som kan hjælpe os med at mitigere den risiko, der ligger her. Men dermed ikke sagt, at hvis du ikke køber det, så følger der slet ikke noget med. Altså, der er et basisniveau her, som er det, man forventer, man kan få, og så kan man købe til på toppen, hvis man vurderer, at det er den rigtige hvad skal man sige, sikkerhedsstrategi. Vi har capacity, altså vi har preventive software maintenance, som jo er i forhold til alt software, vi havde før, altså ud over patching, altså hele den der preventive software maintenance proces. Og så har vi capacity management og capacity trending analysis, altså også fordi det at holde styr på sin kapacitet, der måske pludselig bevæger sig nogle underlige steder hen, kan også være en måde at identificere udfordringer på. Og så endelig backup, som vi talte om før. Og samtidig er vedligeholdelsesydelserne, altså det at faktisk foretage fysisk vedligehold af server og storage hardware, er jo også en del af sikkerheden. Så de her elementer, de er taget i øvrigt fra den seneste sikkerhedsartikel i det seneste nummer af Quarterly, hvor vi folder de her ud lidt mere. Og det gør vi også for applikations- og databasedrift og for netværksdrift, hvor der jo også er en række aktiviteter inkluderet, både backup og restore, installations and upgrades og problem management applikations- og databasedrift og på netværksdrift. Hele det her software patch management, kæmpe
kæmpe sårbarhed for alle virksomheder, at de ikke rent faktisk får sikkerhedspatchet deres netværkskomponenter. Er det en del af ydelsen, når I køber netværksdrift, at de faktisk bliver patchet, og hvor hurtigt bliver de patchet? Og hvad kan sige, nede i netværk, der er det vigtigt så at differentiere mellem det, som vi kalder sådan det mere decentrale netværk, som typisk vil være routers og switches og wifi access punkter, der sidder ude omkring på medarbejdere, kontorer og andet. Og så det, som handler om den mere centrale eller datacenter-delen af netværk, hvor man kan sige, en del af de ting, vi refererede til oppe i serverdrift og storagedrift fx, jamen det er jo drevet en masse af det datacenter-netværk, som man har som forudsætning for at levere de her ydelser. Så det vil sige, du har jo som sådan en core del af dit datacenter, har du noget netværkssikkerhed, noget firewall og forskellige andre ting, som ligesom sikrer den infrastruktur, der står i datacenteret. Og så har man det her, som jo er for mange i hvert fald mindst lige så vigtigt, fordi det er jo det, der kan give adgang til medarbejder PC'er. Det kan give adgang til at komme ind i netværket via medarbejdernes adgang. Og det vil sige, det her med at få sikret ud på wifi og på medarbejder PC'ernes adgang osv., jamen det bliver så en vigtig del af at sikre mod uønsket adgang eller uberettiget adgang ude fra sådan medarbejderlokationerne. Ja, og i sådan den basale workstation-ydelse, der bliver leveret, er der jo typisk noget sådan basal maintenance og noget software-distribution. Her under distribution jo af de sikkerhedsprodukter, man har besluttet sig for, der skal være på sådan en workstation, og der er nogle sådan basale service management-ydelser på workstation også. Og i langt de fleste tilfælde vil der også være sådan noget som antivirus installeret, altså som en leverance af antivirus, når du kigger på workstation, fordi det vil være en del af det. Men sådan noget mere sofistikeret endpoint protection og sådan noget, igen, det vil typisk være tilkøbsydelser, som du køber på toppen, hvor du siger, vi er simpelthen meget nervøse for phishing-angreb eller andre ting, så vi er nødt til at beskytte os ude hos medarbejder-PC'erne, fordi vi anser egentlig, at medarbejdernes manglende evne til, eller i hvert fald deres godsend i forhold til at trykke på mails og andre ting, jamen det repræsenterer en kæmpe risiko for os, så det er vi nødt til at gøre noget ved. Og det gør, at vi her det sidste kvarter, vi er tilbage, kan ligesom forlade det, der er en del af standardydelserne. Det var en hurtig overflyvning af elementer, I kan forvente af mænd, når I køber outsourcet drift. Og som sagt, tag fat i vores artikler om emnet, så kan I komme længere ned og lave det her krydstjek mod jeres eksisterende aftaler. Er det med? Og I bør også efterspørge audits på, at det rent faktisk sker. Og så bevæger vi os altså hen til det her med... Og bare lige en kort kommentar til at sige, i det standard sådan kontrakterammeværk, så vil du typisk have 4-5 bilag, som beskriver det her access management og information security og alle de her ting, som er basis ting i din aftale, altså ting, som bliver leveret som del af standard, som enten refererer sig til den der cross-functional delen af den, eller til procesdelen, eller til de her ting, som er indeholdt i selve ydelserne. Og det vil sige, det er et bredt spektrum. Nu dækker vi kun lige nogle kort ting af det her, men det er et relativt stor beskrivelse af nogle sådan basis sikkerhedsydelser, som langt de fleste får med, men som leverandørerne jo også leverer som del af deres standardydelser. Og lige sådan en kort reklame kan man jo sige, vi anbefaler jo alle mennesker benchmarker alt, hvad de har hele tiden hos os, for at få prisen ned. Men en anden god grund til at benchmark er jo også, at en benchmark er jo også måden at finde ud af, om den aftale, man har, faktisk indeholder de elementer, man med rimelighed kan forvente, og at man derfor også bliver tvunget til at vurdere, om det er den aftale, man har indgået, måske er begrænset på mængden af sikkerhedsydelser. Det kan godt være, at man så også tilsvarende betaler en lavere pris, men det er ikke sikkert, det er det, man faktisk ønsker fremadrettet. Så den der systematiske gennemgang af, om man rent faktisk får leveret alle delydelserne, ja, det er en del af også at benchmarke aftaler. Men lad os lige tage det. Vi har 13 her, og det kan vi slet ikke nå at gå igennem. Gudskelov er der en artikel, der beskriver dem alle sammen, så vi kan sådan surfe lidt hen over dem og sige, her har vi en række ydelser. Og jeg tror, det er vigtigt at sige, det er ikke en fuldstændig liste, fordi inden for sikkerhedsområdet, der findes for det første nogle overordnede kategoriseringer, som nogle af dem, vi har her, men så findes der jo en underskåret ydelse inden for hver af dem her, hvor man kan løse det med forskellige værktøjer på forskellige måder. Så listen er, jeg vil ikke sige uendelig, men den er i hvert fald rigtig lang, og en del af det, som nogle køber jo, det er jo også sådan mere FTE-baseret, altså det er mere rådgivning, konsulent, det er mere altså sådan SOC-prægydelse, også hvor du har nogle mennesker dedikeret til at sidde og håndtere nogle af de her ting. Så det her er jo noget af det, hvor vi siger, jamen her er der måske
mere et marked og nogle enhedspriser for tingene, hvorimod på nogle af de andre ting, jamen, der er masser af sikkerhed, du kan købe rundt omkring, som handler om noget security advisor eller andre ting, som er mere FTE-baseret. Så det her, det er sådan et udsnit af nogle af de ydelser, hvor vi siger, her er der reelt måske et marked og en markedspris og en ydelsesbeskrivelse for det. Men en god idé er vel også, at når man indgår en ny outsourcing-aftale, det kan godt være, at man ikke skal købe alle 13, men en god idé er lige at undersøge, om leverandøren faktisk har de her ydelser. Yes. Og måske skal man have skrevet ind i sit prisbillag og sige, at dem her kunne det godt være, at man gerne ville have mulighed for at købe i fremtiden. Så tag det her som sådan en smørbrødsseddel med nogle af de sådan hyppigst forekommende sikkerhedsydelser. Nogle af dem er jo knyttet til, at man har noget hardware og noget software, der foretager sig et eller andet, mens andre af de her ydelser er, som du siger, sådan mere FTE-tunge og consulting-orienteret. Hvis vi bare lige tager dem sådan meget hurtigt fra starten, ikke? Ja, jeg tænker, at måske vi kan dykke ned i nogle af dem, bare fordi det er jo meget sjovt at sige, hvis vi tager på den her liste, så kan man sige, at der er nogle af de her, som et eller andet sted beskriver lidt sig selv, hvad de er, men noget af det er jo noget, vi ser i rigtig mange aftaler efterhånden. Altså sådan noget som multifaktor-autorisation er jo noget. Nu skal jeg lige spole frem. Jeg skal ned til nummer 6. Nummer 6, hvis vi finder den. Hvis vi lige kan få nummer 6 her. Jeg tror, langt de fleste, selv i en virksomhed som vores, har vi jo sådan noget multifaktor-autorisation som en del af at have IT-sikkerhed. Hvis man har en Google-account, hvis man har nem idé. Hvis man har nogle af de her ting, jamen, så ved man, at det her det er blevet sådan en helt integreret del af, hvordan vi bruger IT, nemlig at det ikke nok, at vi bare har et password et eller andet sted. Der er simpelthen en ekstra godkendelsesprocedur, som handler om, okay, jamen, så sender vi en sms til din besked, om man har sms passcode eller token eller hvad man har. Jamen det her med, at man bekræfter sin identitet et ekstra sted, er jo noget, som nærmest alle virksomheder har implementeret, og som man nu kan købe som en helt standardiseret sikkerhedsydelse i markedet, og som næsten alle køber. Altså, det er blevet så standardiseret, at det er noget, alle har. Og noget, hvor man så kan sige, jamen her er der faktisk noget konkurrence på markedet også. Og der er en enhedspris knyttet til det her, som jo typisk skalerer med antallet af brugere, ikke overraskende. Så der er noget omkring det her, og man kan sige, det er jo noget, som, ja, som sagt, vi ser næsten alle aftaler efterhånden. Det er jo mere et spørgsmål om, hvor og hvem man får det leveret af. Men det er blevet sådan en helt integreret del af, at det er sådan, vi bruger IT i dag, at selvfølgelig har man en eller anden form for multifaktor-autorisation på de her ting. Så kan man sige sådan noget som Privileged Account Management, jamen det er jo også, som vi snakkede om før, altså PIM og PAM-løsninger, hvor man et eller andet sted lægger noget på toppen med det her med at sige, vi tror, og det er jo fordi, man har set det i masser af tilfælde, at en af de største risikoer er, at folk med adgang til centrale dele af det, eller i hvert fald kritiske dele af infrastrukturen, at de enten misbruger det aktivt, eller de bliver misbrugt på en eller anden måde, hvor nogen får adgang til nogen deres... Nogen overtager det ja, måske, eksempelvis. Eller de kommer til at klikke på mails, de ikke skulle have klikket på, eller andet. Og det er jo, hvis du har superbruger-lignende folk, som så får adgang til de her ting, jamen så har du balladen, fordi de jo typisk har adgang til en masse kritiske ting. Så det her med Privileged Account Management og lignende, er jo også blevet et område, vi ser rigtig mange køb ydelser på. Og hvor man kan sige, igen, så er vi ude i noget, hvor du får et eller andet basisniveau, men rigtig mange vælger efterhånden at tilkøbe noget, hvor de siger, at vi vil gerne købe os til ekstra beskyttelse på det her. E-mail security, altså det her med phishing mails, beskytte PC'erne, sørge for, at vi har nogle ting ude på vores endpoint, som sørger for, at det her ikke bliver et sårbarhedspunkt, eller i hvert fald, at vi kan mitigere det så godt som muligt, er jo også noget, fordi vi kan se rigtig mange angreb opstår ved, at medarbejdere klikker på mails, de ikke skulle have klikket på, eller der sker noget i forbindelse med de mails, der bliver sendt rundt, som gør, at det her også bliver et sårbarhedspunkt. Så det er jo også noget, hvor vi kan se, at man rigtig mange køber de her ting. Når vi er nede i sådan noget som SIEM-løsninger, som er den næstsidste på listen her, det er jo noget, som også er i kraftig vækst, og vi ser rigtig mange både hatte eller efterspørge de her ting. Og det vil sige, sådan noget som SIEM-løsninger er et meget godt eksempel på noget, hvor du typisk har nogle metrikker, som kan gøre de her løsninger voldsomt dyre. Altså et af vores yndlingseksempler, det er jo, hvis du kører det her i Azure for eksempel, så betaler du per gigabyte, der ryger ind igennem loggen, altså hvor meget du skal analysere på. Og det vil sige, når du vælger deres log analytics ydelse og klikker den på som standard på dine ting, jamen så alle dine VM'er kan i princippet stå og generere en masse data eller logs, som så ryger ind i sin løsning, og så betaler du bare per antal gigabyte. Og det er jo klart, hvis du bare klikker det på alting, jamen så skalerer det jo direkte med antallet af VM, så det skalerer med antallet af gigabyte, som ryger igennem løsningen.
Og der kan vi bare se hos de kunder, som vælger det, og ligesom sige, så klikker vi lige den på, så vi har lidt ekstra sikkerhed her. Jamen, så bliver det her en af de enkeltstående største poster i dit Azure-budget, fordi den her ydelse er så dyr, og den skalerer så voldsomt med mængden af gigabyte, der ryger gennem systemet. Det er jo også noget, hvor vi kan se, at markedet for det her, der er jo rigtig mange forskellige løsninger, man kan vælge, om man kører Splunk, eller om man kører nogle af de andre løsninger. Jamen, så vil du typisk have en omkostning, et til en licens, som typisk er knyttet op, eksempelvis på antallet af gigabyte, der bliver håndteret igennem det her, eller events per seconds, eller hvilken eller events, eller hvad man nu vælger at køre det her på. Det er jo sådan licensdelen, og så vil der typisk være noget mandskab forbundet til det også, som jo eksempelvis kan sidde i sådan en SOC, hvor der er nogen, der skal sidde og håndtere den her log, eller i hvert fald have en holdning til det, og det kan man sige, jamen giver det mening, at antallet af mennesker, der skal sidde og håndtere det her, det skalerer lineært med antallet af gigabyte? Ej, det gør det nok ikke. Altså, det kan vi måske licensmæssigt forsvare et eller andet sted, at det er sådan, vi bygger modellen. Men når vi kigger på, hvor mange mennesker, der skal sidde og håndtere de her ting, så må der være et eller andet punkt, hvor man kan sige, okay, nu har vi en basisbemanding, og det er dem, vi skal bruge, og de kan håndtere de incidents eller de sikkerhedsting, som opstår her. Så skal vi ikke bare blive ved med at skalere den betalingsmodel op i forhold til antallet af gigabyte, som ryger igennem loggen. Men er det ikke fair at sige, at for en række af de her løsninger, der er der sådan en rimelig veletableret prismodel, mens for andre, der bør det være et forhandlingspunkt, jo, når man indgår aftaler. Og det her er jo et eksempel, hvor man skal, altså man ligesom skal, du ved, tælle alle ringene før og efter man har givet sælgeren hånden. Altså man skal være opmærksom på, om det her kommer til at skalere sådan ud af kontrol. Jo, man kan sige helt generelt, så kan man sige, på de her sikkerhedsydelser, for eksempel når man skal diskutere, hvad skal jeg betale for et SOC og sådan nogle ting, hvis man gerne vil outsource de ting, så skal man jo, nu har vi ligesom talt op, hvor stor risikoen er, og hvor farligt de her ting kan være for din virksomhed, og vi ved, der er stor betalingsvillighed, fordi, som vi hører, jamen, så helt op for topledelsen er der fokus på de her ting. Det ved leverandørerne jo også godt, og det vil sige, når man står i den her situation, så ved de også godt, at betalingsvilligheden på de her ting er enormt stor. Så det er klart, at når man går ind i forhandling omkring de her ting, så skal man lige holde sig for øje, at det her det er altså noget, hvor de fleste hellere vil betale for meget, end ikke at få ydelsen eller risikere et eller andet. Det vil sige, jeg som leverandør vil selvfølgelig også prissætte optimistisk på de her ting, når jeg gik ind i en forhandling, fordi jeg ved, at betalingsvilligheden er stor, og risikoen her, som Henrik sagde, det er meget bedre at sikre sig, at man købte et eller andet, end at man ikke gjorde noget, og man så bliver ramt af det, fordi det er en rigtig dårlig sag at stå med. Og hvis nogen af jer sidder og tænker, kan man benchmark de her ting, så vil jeg sige, ja, det kan man godt. Der er jo også, som Kasper sagde før, for en række af de her ydelser er der jo etableret sig en, hvad kan man sige, sådan markedsstandardiseret ydelse, og dermed også en mulighed for at diskutere, hvad markedsprisen er. For andre er det her ved at ske, mens vi taler. Men for de af jer, der skal ud op og investere i aftaler på det her område, vil bare lige sige, tag endelig fat i os, hvis der er noget af det her, hvor I gerne vil diskutere, hvad er ligesom den rimelige prissætning for de her ydelser. Og pas på, at I ikke køber noget, I allerede har betalt for. Altså, det I skal købe fra denne her liste og tilsvarende ydelser og produkter, det er jo de ting, der ikke i forvejen er inkluderet i jeres standardydelse. Og der er en vis risiko for, at man for nogle af de her kan komme til at betale for tingene to gange. Når du går op i de der sagsløsninger, hvor du i princippet køber det hele som ydelse hos leverandøren, altså eksempelvis Salesforce, så kan man sige, at Salesforce begynder jo også at sælge selvstændige sikkerhedsprodukter på deres egen løsning, som man så kan tilkøbe mod en relativt høj pris. Men det betyder jo, at du nu er inde i noget, hvor vi kan ikke på samme måde gå ned ligesom, og bryde tingene op i de forskellige segmenter, som man kan, når man kigger i vores ydelsesbeskrivelser på serverdrift og storagedrift, som du siger. Men du køber i princippet en fuldt pakketeret løsning, hvor der er ikke særlig meget transparens om, hvad er det for en sikkerhed, de faktisk leverer de her leverandører, når du kigger ind i sagssegmentet. Og det er jo, altså, der skal man stille en anden slags krav, tror jeg, og man skal måske også på en eller anden måde forsøge at komme lidt mere til bunds i, hvordan de faktisk opbevarer data eksempelvis. Fordi der er masser af dem, som vil have interesse i at sige, jamen selvfølgelig er der sikkerhed omkring det hele, og der er ingen problemer, men det er klart, at sagsløsningerne har en helt anden risiko på de her ting, fordi man jo ikke på samme måde kan se, hvordan leverandørerne gør det. Men det ender jo, altså man kan jo et eller andet sted sige, det ender jo med et spørgsmål om leverandørerne gør det her. Yes. Altså, Så selvom de har pakket det hele ind, og du køber adgang til en løsning, så handler det jo om, laver de patch management på de server, hvor den løsning kører.
Og hvor det i dag kan være vanskeligt, hvis man er en lille kunde op imod en stor global sagsleverandør, det kan være vanskeligt at komme og forlange audit reports og få lov til at kigge på, hvordan de laver patch management på deres server, så tror jeg, at man må sige, at det lange sejtræk på det her område vil være, at kunder slår sig sammen, og flere og flere kunder vil begynde at stille de her krav. Og jeg tror navnligt, at det vil jo være rimeligt, at for eksempel offentlige sektorkunder, der jo er underlagt nogle sådan helt grundlæggende krav om, at de overfor borgere og andre kan garantere, at tingene foregår sikkert, at de begynder at stille de her krav til sagsleverandørerne. Men du har fuldstændig ret. Altså, det her, det er jo et kæmpe dilemma og en problemstilling. Og man er jo et eller andet sted overladt til, hvad de har tænkt sig at varedeklarere, ikke? Så indiskutabelt. Og jeg tror også bare en del af det, der stammer fra, at sikkerhed har en tendens til, at der har været sådan lidt, når man også kigger på GDPR og andre ting, at det vi ikke ved, det har vi ikke så ondt af. Ikke? Altså at når nu kører vi en sagsløsning, og så behøves vi ikke nødvendigvis at vide det sådan helt i bund, fordi de har jo sagt til os, at de lever op til de her krav, mod virkeligheden måske er lidt andet. Ikke? Men de der NIS-krav, der kommer fra EU osv., er jo noget, leverandørerne et eller andet sted også er nødt til at orientere sig mod. Så jeg tænker på, at jeg tror, at vi her bliver vi hjulpet af et regulatorisk pres, og jeg tror også, at leverandør, eller undskyld, at navnet offentlig sektorkunder i vid udstrækning bliver tvunget til, at forholde sig til, at de skal leve op til noget. Sådan en helt grundlæggende regulering. Men du har fuldstændig ret. Klokken blev 10.31, 32 stykker. Jeg kan se, at folk er begyndt at sive, så det er de, der er tilbage. Så vil jeg sige tak for at hænge på så længe. I er altid velkommen til at tage fat i os. PowerPointen vil være tilgængelig. Jeg kigger lige på vores tekniker her og spørger, er der blevet optaget? Ja, der er simpelthen også blevet optaget, det vil sige optagelse af præsentationen vil også være tilgængelig. Alt det og mere vil I høre om fra os. Men herfra vil jeg bare sige tak for god ro og orden, og håber vi ses til en webcast snart igen. Hej hej.